Hej. I dag får vi besøg af Terkels mor, Beate. Og du kan bare komme ind, Beate. Hej. Hej. Hej, studietur. Så kommer jeg bare lige. Ja. Hej. Jeg har vist lige røget lidt for mange cigaretter. Ja. Men har hørt, at du er rigtig god til at ryge. Jamen det er jeg jo. Så jeg vil fjerne dig, så jeg kan sætte mig ned. Ja. Nå, men hvad er dine spørgsmål? Ja, altså. Hvor meget ryger du om dagen? Jeg ryger jo omkring 10 pakker. Jeg sidder bare så og ryger 10 æsker hver eneste dag. Mm-hmm. Det er ikke specielt meget. Der er bare sådan 20 cigaretter i hver dag. Hvordan går det med din søn og din datter? Ja, men min søn er jo ved at blive myrdet af sin lærer, og min datter, hun kommer altid til skade. Og ved du hvad? Det er jeg fuldkommen ligeglad ved. Ja, jeg tænker jo bare på dine smøger. Ja, mine smøger er jo vigtigere. Hvorfor diskuterer dig og din mand? Vi diskuterer ikke. Vi skændes! Okay. Ja. Så gør vi det. Kan du egentlig godt lide ost? Ost! Ja, danskerne elsker ost! Hvad er bedre end ost? Er cigaretter ikke bedre end ost? Nej, cigaretter jo, det er bedre. Meget bedre, det er virkelig Med lækkert. gaver? Altså, gaver? Hvad mener du med gaver? Jamen for eksempel når det er jul eller din fødselsdag, hvad får du så normalt? Omkring 20 pakker cigaretter. Det var da også dejligt. Får du kun cigaretter? Jeg elsker cigaretter. Det er så sundt. Du kan få en smøg, hvis du gerne vil have det. Nej. Hvem laver egentlig mad i din familie? Det gør jeg. Mine finder med masser af tobak på. Okay. Og så sidder jeg også nogle gange i Terkels cornflakes, og så lige putter lidt af det der tobakdrys på. Så får han også lidt drys på. Ja, han får lidt tobakdrys. Og så min kæreste Leon. Er I ikke blevet gift? Jamen jo, vi er gift. Min gifte mand. Han er simpelthen så lækker. Han har kun lært at høre alle de her mænd. Han har lært at sige nej, og han kommer fra Mexico. Okay? Mm. Men hvem er det egentlig? Er du ikke studieleder? Ja. Har du mere at spørge mig om? Ja. Altså, går du altid i det samme tøj? Ja, det gør jeg jo. Det gør jeg meget for hvad skal jeg sige? Vil du ikke godt slukke det lorte tv? Sluk det! Sådan der. Men hvad var det, du spurgte om? Går du altid i det samme tøj? Ja, det er en rigtig god idé. Så behøver du ikke hele tiden ud og vaske det. Se, mit tøj er slet ikke rødt. Der er bare nogle kanoner. Når din søn får alt det der blæver noget, og Hvad mener du med blæver? det der du altid ser i filmen, han får noget blæver noget, eller noget helt andet. Nogle skrømpelever. Mm? Ja, det er jo rigtig godt. For skrømpelever var jeg sgu bedre end det. Cigaretter. Ja, cigaretter. Det glemmer jeg hele tiden. Men Vil du have en smøg? Ja. Men jeg har ikke nogen. Ej, fuck dig. Jeg dør sgu da. Jeg dør. Hold kæft, din dumme kælde. Så tager vi den lige lidt på batteren. Ja, så skubber vi lige sådan ud. Og så siger vi, hej hej, ses en anden gang. Farvel.